Godt. Jeg viser dig lige Dangodslow for 25. Ja. 39.12.25 skal saldoen være 1093,66. Yes. Og det er den også. Wow. Lige det, vi kigger efter. Præcis. Godt. For at afslutte regnskabet, så går du herop i den orange, Yes. trykker på den og vælger alle indstillinger. Når du har valgt alle indstillinger, så går du i regnskab, og så går du i regnskabsår. Alle dem her kan du se, at man kan afslutte. De her er afsluttet, som du kan se, for der står afsluttet ud for. Ja, så den før var lukket. der kun en natur, der var afsluttet, kan jeg godt huske. Ja, lige præcis. For at afslutte det, så trykker du på den her, der hedder afslut. Yes. Jeg har åbenbart nogle posteringer i kassekæden. Den skal jeg lige ind og kigge på. Daglig. Prøv lige at slette den der. Sådan, så kigger vi lige for en sikkerheds skyld, at min saldobalance stadigvæk er, som den skulle være. Det var den ikke. Det manglede 10 kroner. Det gjorde den nemlig. Vi skal lige herind. Og så skulle vi lige have lavet den der. Den var åbenbart ikke blevet bogført. Og den var 31.12. $10,92. 58,20. Og vi skulle have den der hedder babyer. Og sådan der. Og bogføre. Og den skal bogføres i 25. Og den skal bogføres december. Og 31. Og 25. Og december. 31. Og bogføre. Så tjekker vi lige under rapporter. Saldobalance. Perioden. Så er den der. Så går vi tilbage på den gule heroppe. Ja. Orange er den. Alle indstillinger. Regnskab. Regnskabsår. 2025. Afslut. Og du skal ikke sætte noget hak herop. Nej. Og så nulstiller den alting. Nå. Og afslut. Ja, det kan jeg godt se. Der står også noget stille. Præcis. Når du så går ind, hvis du går ind nu, og så går ind i dit regnskab, og går ind og siger, det var den her, jeg vil ind i, posteringer på kontoen i perioden 26. Jeg har nok ikke noget, fordi jeg har kun fakturer de fleste. I know. Men så kan du se, så nu ligger der en primo-postering. Det er fordi, at den postering fra sidste år, det sidste slutresultat, er nu overført til i år, sådan som din bank starter med det her beløb. Ja, okay. Og det er det, der skal til for, at din bank, den stemmer. Yes. Ja. Yes. Forstået. Godt. Et af dine helt store problemer, Jelle, jeg stopper lige delingen her, så jeg kan se dig ordentligt. Jeg ved godt, hvad det står for hvem. Jeg tror, det står for hvem det hele, jeg posterer. Det er forkert. Hvorfor? Den allerstørste fejl, du gør, det er, at du ikke posterer dem ind på den dato, de er modtaget i banken. Det er lidt random, hvilken dato du vælger. Om det er, jeg har en fornemmelse af, at det måske er den dag, du sidder og arbejder med det.
Det gør det svært at afstemme beløbene. Ja. Så du skal gøre dig selv en tjeneste, når du bogfører banken, og bogfører dem med den dato, som de er modtaget i banken, eller betalt ud af banken. Så jeg skal holde fast i dato, der står på bankkonto? Ja, tak. Yes. Jeg noterer ned. Hvad er så en anden ting? Nogle andre ting. En anden ting er, at du skal sørge for, at du får bogført alle poster. Alle poster, som også er inde i bankkonto? Ja. Har jeg ikke gjort det? Nej. Nå, det var da overraske mig. Det tror jeg, jeg har gjort. Og jeg tror, det er ren og skær. Du har stirret dig lidt blind, når du har siddet med det, og så har du tænkt, den kan 114,75, den har jeg bogført, det ved jeg, den ligger der. Men det er ikke den, fordi der var flere af posterne, der måske havde samme tal. Ja. Det er ofte dem, hvor det er tal, der går igen og igen, som du har misset nogen på. Og i det her tilfælde har jeg et spørgsmål. Når jeg bruger den der automatisering, betalingsservice. Ja, når du henter dem ind fra banken. Ja, så nu, jeg henter ikke dem, fordi den betaler automatisk til mig. Men så i start af år, nu begynder der at komme sådan små beløb inden, du ved. Mm-hmm. Så tænker jeg, jeg kigger ind i min bank, så der er ikke overskueligt for mig. Så har jeg sat den på, sådan det indbetale hver kvartal, eller en gang om måneden. Ja. Jeg tænker, det vil gøre nemmere for mig, hvis jeg laver sådan en samlet, altså indbetaling til min bank. Ja. Det kunne det godt gøre. Jeg vil sige, det der kan gøre det allernemmest for dig, det er, at ligegyldigt hvad, så sørg for at hente filen ind fra banken. Mm. Kan du huske, vi indlæste bankfilen? Ja, den der med Excel-ark, den er godt nok smart. Den er nemlig super smart, fordi så får du nøjagtigt de posteringer ind, der ligger inde i banken, med de rigtige datoer. Aha. Ja. Og det rigtige foretegn, fordi det er et andet problem, jeg har set. Ja. Det er, at du får vendt tingene forkert. Ja, med minus og plus. Ja. Og jeg siger ikke imod, fordi jeg kender godt. Ja. Så det har været issuesne, som vi nu har fået rettet op på. Nu stemmer dit regnskab per 31.12.25. Ja. Og så er vi glade. Ja, og så jeg skal altså fremadrettet benytte den der funktion, hvor jeg kan uploade Excel-filen ind, så det vil hjælpe mig. Lige præcis. Og så skal du huske, gem eventuelt den sidste Excel-fil ned, som du har hentet. For så kan du se, hvad dato du har hentet den på, sådan så når du næste gang går ind og henter en Excel-fil, får den for den rigtige dato. Og den fjerde ting, du også har gjort, det er, at der har været nogle dobbeltposteringer. Nå ja, klart. Fordi at du så også har set, måske igen samme tal, som er gået igen mange gange, og så har du fået posteret dem en gang for meget. Ja. Jeg noterer det hele, fordi der er ikke noget, jeg har tænkt på. For eksempel det der at skrive dato på Excel-filen. Ja. Det har jeg ikke tænkt på. Nej, og det er også fint nok. Når man ikke sidder med det til hverdag, så går man måske ikke helt op i det på samme måde. Nej, og det er meget svært for mig. Præcis. Hver gang jeg skal lave regnskab, så er jeg altid stresset. Men jeg tænker for en sikkerhedsnåls skyld. Ja. Næste gang du har tænkt dig, nu skal jeg sidde, og nu skal jeg lige have bogført min bank. Ja. Så kald mig op, eller så læg et møde i kalenderen. Ja. Og så laver vi den næste bogføring sammen. Ja, det vil sige, du laver den, jeg kigger på og fortæller dig, hvad du gør forkert, og hvad du kan gøre anderledes. Ja, det lyder rigtig god idé, og jeg også siger tak. Stor tak, det der, at du vil mig igen. Selvfølgelig. Ja. Ja.
Og så er der flere ting, der jeg skal lige... Nu er der ikke mere. Jeg Nej, er færdig. Done. fordi er... jeg vil gerne lige have spørge en ting, fordi jeg har antitrakke omkostninger fra min regnskab, når jeg oplyser til skat. Du har hvad? Jeg har antitrakke omkostninger fra min regnskab. Nej. Og hvordan gør jeg det? Kan man gøre det tilbage fra år tidligere? Det kan man som sådan godt. Det kan man som sådan godt. Det er godt nok mange penge, sagde Henrik. Ja. Mine omkostninger. Men hvis du vil se det, så bliver jeg bedre. Og jeg kender systemet, det her, det okay, så omkostninger er lige du siger. Til at starte med, jeg prøver alle mulige ting. Men er der muligt, at jeg kan godt gøre det? At du kan trække omkostningerne ud? Ja. Ja. Bare sidste år og så år før. Og så. Ja. Jeg skal lige have undersøgt, om vi kan gøre det sidste år, men lad os lige prøve. Jeg prøver lige at undersøge det. Okay. Yes. Fordi han siger, at det kunne være dejligt, hvis jeg kunne godt gøre det. Jeg vidste ikke, at man kan trække alle de der omkostninger fra sin egen virksomhed. Det kan man. Det er jo lækkert. Det er ikke helt ligesom i Thailand. Det er jo det. Super. Men den vender jeg lige tilbage på. Okay, så jeg skal ikke gøre mere på den der. Lige pt. Skal du ikke gøre mere lige nu, nej. Nej. Og fordi min virksomhed er der ikke momsregistreret, så jeg skal ikke oplyse noget om momser. Nej, du er ikke momsregistreret, så du skal ikke gå ind og nulindberette eller noget som helst. Okay, fint. Så længe du ikke tjener mere, end du gør, og det er jo ikke, fordi det er de store basseører, og du tjener under 50.000 om året på det, så behøver du ikke være momsregistreret. Nej. Hvis du lige pludselig begynder at tjene mere end 50.000, så skal vi da momsregistreret. Ja, okay. Det er fint for nu. Fordi så derfor jeg tænker, okay, jeg har ikke momsregistreret det, derfor jeg skal ikke trække nogle omkostninger fra dengang. Så har jeg ikke tænkt på, men så sagde Henrik, har du aldrig gjort det? Nej, så. Ja. Men når nu jeg skal oplyse til skat, skal jeg så oplyse, takke noget rapport herfra, og så... Det skal du, ja. Men lad mig lige finde ud af, inden vi gør det, så går jeg lige ind og finder ud af med hvor meget om vi kan trække omkostninger ud, og hvor langt tilbage. Og så trækker vi regnskabet ud til skat. Okay, det lyder godt. Men hvis vi skal gøre den her gang, så det skal være inden den 1. Ja, det skal vi nemlig. Så jeg tænker, at jeg skal til Jylland i weekenden. Lad os sige, jeg kører enten kører fredag lige efter arbejde, eller torsdag lige efter arbejde. Det er jeg ikke helt sikker på endnu. Og lørdag der. Hvordan ser din mandag aften ud? Mandag aften. Jeg har ikke noget. Super. Så tjekker jeg lige min kalender også. Super. Lad os sige mandag aften samme tid. Yes, det indkalder jeg. Super fint. Så får vi lige det sidste på plads. Yes. Tusind tak. Velbekomme. Ja. Tusind tak for hjælp, jeg sætter stor pris på. Vi skal lige aftale en dag, I kommer forbi her og får en lækker mad. Ja, det lyder som en plan. Ja. Ja.
thailandske hus måske ikke lige urealistisk endnu. Det er jo det. Det. Ja. Ja, tusind Super. tak, Maiken. Jeg er næsten for tårer i øjnene. Nu fik jeg gjort. Lukke alle regnskab, som jeg tror, jeg har gjort. Som du troede, du havde gjort. Ja. Men når det slutter år, er du klar til næste år regnskab, så tænker jeg ja. Ja. Det var så ikke helt, du skulle. Nej. Fordi så lavede den ikke nogen primopostering, og så kan den ikke finde ud af det. Nej. Så. Men så skal jeg ikke forstyrre dig mere, så i dag, så taler vi noget på mandag, jeg glæder mig til. Tak. Og i lige måde. Tak, Maiken, og så nyde det gode vejr. Det vil jeg gøre, og i lige måde, ikke? Tak, det er virkelig varmt. Vi ikke har svært at sove. Og også jeg. Mia fandt først i solen kom 21 hver eneste dag siden i fredags. Ja. Men det er så varmt. Men på fredag er der 30 grader. Ja. Men der skal jeg sove nede i kælderen over hos min datter, der er dejligt køligt. Nå, det var godt for dig. Det er godt for dig. Jeg vågnede 3:30 i morges og tænkte, jeg kan ikke sove mere. Jeg er ved at gå til. Jeg har det så meget. Så jeg endte med at stå op og være på arbejde, da klokken den var lidt over 6. Okay. Det var tidligt. Jeg vågner også meget tidligt her til morgen til at gå og tage ud og løbe kl. 5, fordi om eftermiddag kan jeg ikke. Nej, det er jo det. Det er for varmt. Det er en for varmt. Det kan man ikke holde ud. Så. Nej, det er jo det. Jeg tager bare på arbejde. Du løber. Jeg løber, ja. Jeg arbejder også senere, jo. Så ja, jeg får ikke mere betalt for. Altså, jeg arbejder mere end 8. Det gør jeg heller ikke. Nej. Så gik jeg til gengæld tidligt hjem. Ja. Det gør jeg også nogle gange mye tidligt, og så kan jeg komme hjem tidligt. Det er jo det. Maiken, jeg skal ikke forstyrre dig mere, så. Du gør mig så glad. Det var godt. Jeg lige snakket med Henrik. Hvad skal jeg gøre, hvis nu vi ikke er færdige i dag? Regnskabet er færdigt og klar. Vi skal bare lige have trukket rapporten. Men jeg finder lige ud af det her, om vi kan gøre noget tilbage i tid. Fordi så kan vi lige så godt gøre det, når vi er i gang. Yes. Tak. Godt. Vi snakker, og god aften så. Tak, og i lige måde, ikke? Tak, hej. Hej.